der kommer til at være 4% af unge, der ikke får et af de fire gymnasier, de kan ønske i deres kvalitet. Så, så hvad så? Er det lige det? Det er der løser problemer, eller hvad? Ja, en plus at men det er jo ikke, at vi skal have en ja, men det får man jo heller ikke i nu.
Thank you.